Her i programmet prøver vi hver uge at løse en af tidens store konflikter. I aften er vi nået til en strid. Ja, en magtkamp, der ikke alene går tæt på hvert enkelt menneske, men også har dybe rødder helt tilbage til Karius og Baktus. Jeg taler selvfølgelig om slik og sukker, der ødelægger vores tænder, og dermed er tandlægernes største fjende. Oplysningen, det er Iver. Ja, goddag. Ved du hvad, jeg skulle prøve at finde nummeret på Karius. Karius? Ja. K-A? K-A. A-I-U-S, ikke? Ja. Hvor tror du, han er? Det ved du ikke, nej. Det skulle være et sted i Danmark. Ja, lige deroppe. Ja. Det er ikke to, jeg mener, bare det er en ord. Nej, Karius. Og det er K-A-R-I-U-S. Ja. Det er mærkeligt, der kommer ikke nogen sådan et sted. Nej. Har du noget på Baktus? Ja. Det er K-T-U-S. Ja. Jeg skal lige høre dig også. Jeg har hørt sådan noget med, at på nummeroplysningen, der lærer I på kurser at holde folk så længe som muligt overhovedet i røret. Har det noget på sig? Nej, det passer ikke. Det passer ikke? Nej, det er bare noget, et ekstrablad, det her. Det, men altså, det passer ikke. Det okay. Vi holder ikke på folk, det gør vi ikke. Nej. Det gør vi ikke, altså. Men altså, nu her, jeg kan ikke finde, det har ikke noget af det der. Nej. Ved du hvad, jeg må prøve noget andet. Jeg har nemlig prøvet hele Jylland, så. Okay, der er hverken Karius eller Baktus i Jylland? Nej, det er det ikke. Og hverken det ene eller andet sted. Okay. Ved du hvad, jeg prøver noget andet. Ja. Jeg bliver nødt til at løbe nu. Jeg har gang i noget. Ja. Det er godt. Hej. Så bliver vi nødt til... Så bliver jeg nødt til på den her telefon at ringe til... Slikcaféen i Frederikshavn. Og herover der ringer jeg til tandlægehuset i Mogenstrup. Huset er Karin. Hallo? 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 Det er Slikcaféen. Er det det? Ja. Okay. Altså, det her, det er tandlægehuset i Mogenstrup. Jamen, jeg ved ikke, der er et eller andet. Det er nok sætternæsten eller et eller andet. Hvad nummer skulle du have fat i? Jeg tror, det er teleselskabet, der er ved at lege lidt med ledningerne. Det kan da godt være. Det må det være. Ja, okay. Ej, det var da mærkeligt. Ja. Men jeg kunne høre, da jeg tog rør der, så var ligesom, der var en mand, der forsøgte at sige noget, men så... Så der må jo være nogen, der er inde og gør et eller andet. Hvor bor du hen? I Frederikshavn. I Frederikshavn? Ja. Så det er fra den ene ende af landet til den anden. Det er mystisk, hva'? Ja, det er meget mystisk. Ja, men ja. Det var da hyggeligt at tale med dig. Ja, i lige måde. Har I også regnvejr? Ja. Nå, det har jeg. Ja, okay. Ja, men så må du hygge dig. Ja, lige måde, ja. Hej. Ja. På overfladen fik vi en debat i gang mellem to tilsyneladende modstandere. Men hvis man lyttede ordentligt efter, så var der en kammeratlig, ja nærmest en venskabelig tone mellem tandlægen og slikmutter, som måske mere end antyder et samarbejde, ja man kunne kalde det en karteldannelse, hvor slik og sukker giver huller i tænderne, som så giver mere arbejde til tandlægerne, som gør patienterne kede af det, som så begynder at spise slik for at blive glade igen.